Lad os prøve at se på, hvordan man kan bestemme afstanden mellem et punkt, givet ved koordinaterne her x0, y0 og z0, og et plan, altså en flade i tre dimensioner, der er givet ved den her ligning, altså a gange x plus b gange y plus c gange z er lige med d. Og et plan, der har den her opbygning, har også en normal vektor, der er givet ved vektoren a, b, c. Så lad os prøve at se på det. Og det første, vi skal have fat i for at kunne gøre det her, det er at kunne bestemme et punkt i planet. Og det punkt, det kalder vi for p1. Og vi kan så bare helt generelt sige, at det er x, y, z, og jeg skal lige have tjekket, om vi sætter nogle bestemte koordinater på det. Det tror jeg ikke er nødvendigt. Godt. Jeg sletter faktisk lige det sidste her. Sådan. Så det er bare en eller anden punkt, vi skal have fat i. Så lad os først prøve at tegne det her op, som vi kan gøre i 2D, og så tegner vi lige 3D bagefter. Så det vi har fået, vi har en eller anden plan, der ligger ude i vores tredimensionelle koordinatsystem. Og det her plan, det har en normal vektor, der hedder n. Og hvad havde vi ellers fået givet? Vi har fået så har vi et eller andet punkt herude. Det var den her, vi kaldte for p0. Og det er afstanden fra det her punkt ned til planet, vi skal have bestemt, altså afstanden herfra ned til planet, der skal bestemmes. Og så må jeg se, jamen, hvad kan vi egentlig bruge alt det her til? Ja, jeg mangler at beskrive planet ved hjælp af en information mere, og det er et punkt, der skal ligge hernede i planet. Vi kan bare kalde det her punkt for P. Og den her P-vektor vil så være givet ved en vektor nede fra vores 0,0,0, altså vores origo, 0 punkt af koordinatsystemet til det her punkt, som beskriver, hvordan punktet her ligger i planet. Og så er spørgsmålet, hvordan kommer vi videre af det her? Det første punkt, vi skal have fundet i planet, det er den her størrelse, vi kalder P1, som er det punkt i planet, der er tættest på P0. Og så lad os se, om vi kan hætte ud af, jamen, hvordan skal den ligge i forhold til P0. Og hvis jeg nu prøver at tegne et eller andet punkt herover, der også ligger i planet, prøv at tegne en linje ind her, så har vi en fornemmelse af, at det her punkt, det ligger længere væk fra P0 end den her størrelse P1, fordi at den, hvis vi går i retning af normalen i det her punkt, altså heroppe af, så rammer vi ikke P0, altså vi går i en skæv vinkel ud mod det. Så det vi egentlig gerne vil, det er, at vi skal finde det punkt inde i planen, der peger direkte op mod P0. Så skal vi finde ud af, jamen, hvor langt er der derop. Og det kan vi gøre ved at se på det er en skæv linje. Ved at se på den linje, der går fra et punkt, der ligger i planet, og så op til P0. Og så projicere den ind på normalvektoren. Altså at se, hvor langt vi skal gå i den her retning. Så vi skal projicere den her vektor på normalvektoren. Og når vi gør det, så finder vi ud af, hvor langt i den her retning peger vi. Og for at projicere den, så skal vi gøre følgende. Så vi har p0 minus p. Og så
Så skal vi tage prikproduktet med vores normalvektor, og så i forhold styr på størrelsen af det, jamen, så deler vi også med længden af normalvektoren, fordi så ændrer vi ikke på den her længde, og vi laver egentlig bare normalvektoren om til det, vi kalder en enhedsvektor. Og det, vi får ud af det her, det er, at vi får den del ud af vektoren, der peger i retning af normalvektoren. Og det er det, der giver vores afstand hernede. Så lad os prøve at se, om vi kan få gjort det her i tre dimensioner. Nu har jeg efterhånden en del ting til at lægge herinde, men lad os prøve at se på det. Skal lige have skiftet herover til. Sådan. Ja, så vi har vores plan her. Jeg tror lige, jeg prøver at se, om jeg kan ændre det. Jeg vil bare gerne have, at der lå sådan lidt mere fladt. Sådan der. Det tror jeg virker udmærket. Så nu har vi et koordinatsystem her med et plan. Og jeg kommer så med den her P0, som ligger et eller andet sted her. Fik jeg næsten tegnet ovenpå. Der skal lige se, om jeg kan få løftet den lidt højere. Sådan. Så har vi et punkt heroppe. Og vi skal se, om vi kan finde den mindste afstand fra det her punkt ned til planet. Og så skal jeg lige se, om jeg kan bestemme den. Der. Og. Godt. Herinde i GeoGebra, der kan jeg få den til at bestemme afstanden helt automatisk. Men vi kan også prøve at gøre det ved at tage det her punkt på planet. Den her point on plane, og så ser vi, om vi kan flytte den rundt, så vi finder den mindste afstand herinde. Så det bliver mellem point on plane og så den her P0. Og lige nu kan vi se, at afstanden den er lidt større end den mindste afstand, vi har fundet her, så lad os se, om vi kan gøre det bedre ved at begynde at flytte den her rundt. Kommer vi for langt til den her retning, så får vi i hvert fald et problem. Nu har vi en afstand på næsten 9. Kører den lidt tilbage, så kan jeg få afstand til at være 4,653. Så i den her retning, der er vi sådan nogenlunde tæt på, at den er vinkelret. Det er et godt udgangspunkt. Ser man ned herfra, så kan vi se, at vi ikke er fuldstændig vinkelret på, men vi er okay tæt på. Det kan være, at vi kan løse det her ved hjælp af den anden. Og den flytter sig muligvis i lidt for store skridt. Ja. Så må jeg lige se, om jeg kan få ændret, hvad er det for et område, den kører her imellem. Jeg har en vis udfordringer med. Jeg kan vist styre den her overfra. Ej. Hver eneste gang jeg trykker på tabulator, så går det galt. Jeg vil gerne trykke på tabulator for at hoppe mellem forskellige elementer. Okay. Det bliver forhåbentlig bedre nu. Nu skal jeg se, om jeg kan flytte den her frem og tilbage, sådan at jeg er kommet tættere på det punkt, jeg gerne vil have. Og det ser ud til at være ret tæt ved det her. Ja. Så nu har jeg fundet et punkt i planen, der er
tæt på at være vinkelret på det her. Så det vi egentlig mangler, det er at få styr på lidt af matematik bag. Så lad os lige prøve at se, om vi kan få skrevet det her op. Og vi har faktisk det hele på plads herovre, så vi skal udelukkende have fyldt vores værdier ind herop. Fordi P0, det var vores koordinater. Og hvis jeg får skrevet det her rigtigt, så P0, så bliver det noget med a gange x0 plus b gange y0 plus c gange z0 minus d. Den her minus d, det er fordi vi har flyttet vores referencepunkt over. Så det punkt vi kender på planen derover. Så skal vi se på størrelsen af det her. Fordi lige nu tager vi ikke højde for, om vi ligger på den ene eller på den anden side af planet. Det beregner vi faktisk her. Jeg sætter også lige en absolut værdi på her. Så skal jeg dele med længden af den her vektor. Og det er Pythagoras, vi bruger til det. Så det er noget med a i anden plus b i anden plus c i anden. Det giver os længden på normalvektoren. Og så har jeg faktisk bestemt afstanden fra det her punkt x0, y0. Z0 til det her plan, der hedder a gange x plus b gange y plus c gange z, skal være lige med d. Så på den her måde kan man få et overblik over, hvor langt ligger et bestemt punkt fra et bestemt plan. Og jeg håber, I har kunne følge lidt med i de argumenter, der er blevet lavet, også i 3D-visualiseringen af det her.